Adam. Undskyld, jeg kommer for sent. Ivan Fjeldsted, men Ivan er helt fint. Så snupper jeg din taske. Ja, det. Så står der her, at du er nynazist. Jamen, er du virkelig det? Godmorgen. Er du der ond? Hvad? Så rundt med anklager. Fordi der findes ikke onde mennesker. Det tror vi ikke på. Adam, hvad kunne dit mål være? Jeg skal knække ham. En provokerende idiot og alle hans godhedspils. Men det vil sige, at man kunne slå ham helt ihjel, hvis man fik ham til at indse tingene? Ja, teoretisk, ja. Din søn er spasser. Din kone tog sit eget liv. Din mor døde og blev født. Og din far voldtog dig og din søster. Prøv at gøre os til grin, eller hvad? Hvorfor siger du det? Du render rundt og taler om æblegrød. Du kravler i træer med en nære. Er du blevet idiot, eller hvad? Så. Hvad fanden laver du? Jeg fik stress. Han skød min kat. Nej, nu må vi altså stoppe med at gå og anklage hinanden for alverdens ting, Gunnar.